I fysikkens verden er vand og luft modpoler. Luft kan komprimeres, vand forbliver i sin masse. Peter Espersen har grundlagt Hydract ud fra netop det grundprincip. Det gør for Carlsberg, det er, at vi får en mere effektiv produktion, vi får en hurtigere produktion på vores ting, og vi får en mere energi- og miljømæssig rigtig produktion. Carlsberg Fredericia laver knap 6 millioner hektoliter øl og læskedrik om året. Det svarer til knap 2 milliarder dåser. Vores oprindelige tanke var, at man kunne spare energi. Og så vidste vi også, at fordi vand ikke kunne trykkes sammen, så ville ventilen også blive mere pålidelig. Og det var faktisk der, hvor I så det største potentiale. Det var det. Fordi det vil give en øget processikkerhed og de fordele, der er ved det. Det er, at når man indespærrer vand i en cylinder, normalt er det jo trykluft, der driver det, og trykluft skal trykkes sammen. Vand indespærret i en ventil kan ikke trykkes sammen, og det betyder, at når en ventil er lukket, så kan den ikke trykkes op ved et tryk nede i ventilen. Trykluften, der vil det være et spørgsmål om, at trykket under sædet i ventilen er højere end lufttrykket i cylinderen, så åbner ventilen. Vi havde ca. 7.000 af den type ventiler, der kunne åbne på den måde. Der så jeg, at det ville være en kæmpe fordel, hvis vi fik en hydraulisk ventil, en vandhydraulisk ventil ind i stedet for. Jamen, hvis du skal tage alle fordelene frem, så er det svært at sætte dem i rækkefølge, men selvfølgelig, at ventilen er lukket, når den er lukket. Vi har fuldstændig styr på, hvor den står hen i ventilsædet, så vi kan bruge den som reguleringsventil. Så i princippet, når man køber en ventil, så køber vi faktisk to. Og ikke kun en afspærringsventil, men også en reguleringsventil. Det giver så sat ind i vores processer nogle fordele i forhold til blandingmuligheder og nedbrygning, som vi kalder det, altså dosering af vand ind i systemerne. Det kan vi gøre meget senere i processen, så vi differentierer produkterne meget senere, og dermed så får vi nogle højere fleksibiliteter i forhold til vores tapperier. Kommer der nogle ting ind fra tapperierne, som gør, at de lige pludselig bliver nødt til at skifte et produkt, jamen så betyder det ikke noget. Vi står ikke tilbage med en rest, som vi skal af med på en eller anden måde. Vi kan faktisk bare lave produktet om til noget andet. Så det er en kæmpe fordel for os. Carlsberg på mange måder er en helt forfærdelig kunde. Fordi hver gang vi præsenterede en idé og en løsning, så blev vi sendt tilbage med et forslag til, hvordan man kunne gøre det bedre og anderledes. Vi havde nogle lange samtaler om det, og det har jo vist sig, at det har ført til noget, ikke? Efter de første år, lige pludselig, så begyndte vi at få rettet hele toget ind, og så derfra har vi faktisk kørt meget stringent frem mod den løsning, som er i dag. I 2016 satte vi de første ventiler i vores SIP Matrix. De står deroppe og har kørt siden, så vi er ikke på tynd grund længere. Vi ved, hvad vi får. Det er hjertet og centralnervesystemet, om du vil, i bryggeriet. Det er helt afgørende for, at vi kan være konkurrencedygtige. Og det er et krav, at vi er foran, fordi vi skal være lige nummeret bedre end vores konkurrenter. Det åbner så mange muligheder og skaber så god økonomi at gøre det. Jeg tror ikke, at vi kommer til at gøre andet her i hvert fald. Det er jo klart, ikke kun i Fredericia er interessant, men for Carlsberg generelt er det jo noget, der kan dribles videre ud i verden.